fodbolden. Vi er for slået i vikanget vores navn. Vores navn! Det går fra mig!
Hey, vi går for at være en! Står du sammen igen, så har vi øje tilbage på sporet. 3 point. Vi må ikke slippe foden fra pedalen. Det gør vi lidt her til sidst. Lad os nu være det powerhold, vi ved, vi kan. Så giver det 3 point fucking hver gang, selv uanset hvad vi møder. Okay? Yes! 3 point i dag, boys! Yeah! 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 Det er kæmpe! Okay, boys. Sindssygt glad for de 3 point her. Så melder vi os ind igen. Og det er nu, vi skal sætte den berømte snuden i sporet, og så lad os få kørt dem der. Jeg synes jo, det er en kamp, vi skal afgøre før. Og jeg synes, vi overlader for meget til dem, men vigtigst af alt, det er det, vi snakker om. Vi skal jagte de 3 point, det gør vi. Og det gør vi sammen. Så nu mangler vi lige at smide det sidste power i, så vi har power i 90 minutter. Så er vi tilbage på fuld rulle igen, og næste uge bliver almindelig. Det vil sige, ingen pokalkampe eller alt muligt lort imellem, så nu kan vi bare gå ud og give den gas. Så lad os få en super fed weekend, og så er vi fucking klar til næste uge. Okay, til den her, boys!